han står der. Velkommen til kontinentet. Mr. Nils, you're a good man, but you don't have money. Only promise. Opkøberne, de tror landmændene. Det hele er ved at falde fuldstændig fra hinanden. Og hvad laver du egentlig hernede? Jeg tager mig jo af det her, ikke? Jeg er en lille dronning. Det er skattebetalernes penge. Det er bare et spørgsmål om tid, før vi flytter et andet sted hen, der er brug for hjælp. This is Africa, Nils. There's no room for saints around here. Jeg håber virkelig ikke, Jonas får ret i, at det hele er forgæves.